Hej alle sammen. Jeg har lige været hen og overnat med iCity, som er en anden dansk YouTuber, som godt nok laver engelske videoer. Det er fordi her i dag, der skal vi holde meetup i København, så hvis I gerne vil møde mig... Ja, okay, det hjælper nok ikke at reklamere for det her, når jeg nu lægger videoen op efter meetupet. Oj, nu er jeg lige trådt i noget kobag, hestepære, hvad fanden det nu er. Ja, min far er lige ved at flytte bilen, fordi... Lige på det store gule skilt lige ved siden af, ja, som han ikke læser. Nå, men vi skal have noget at drikke i hvert fald lige inden vi... nej, men jeg glemte at flippe skærmen om. Nu kan jeg ikke finde ud af, hvordan jeg ser ud. Ser okay ud? Nå, nej, det må I lige få der. Var det noget med en gummi med BH på? Jeg kan godt lide, at jeg bare tager kvælertag på den. Så er vi ankommet til København. Hvis du er inde til camping, så vil jeg da foreslå, at du anskaffer dig nogen af... De her sataner. Det ligner sådan noget fra Flintstones alderen. Man kan se, at de bare har brugt billeder af... Ja, det tror jeg, det er Margrethe. Altså, du er min patter, ikke bare flotte, eller hvad? Det ser altså virkelig skummelt ud, det der. Hun bare sådan holder to børn til sig. Ja, kom til mig, børn. Jeg synes, det er ret fedt, at man har sådan nogle hus her på bådene ude i havet, fordi... Så er det jo sådan, at når Jehovas vidner kommer, så kan man jo lige sejle væk. Når huslejen skal betales, så kan man jo lige sejle væk. Når konen kommer hjem, så kan man jo også lige sejle væk. Sailing, I am sailing. Hvad er det, der er derude, far? Det er en båd. Er det en båd? Det er en båd. En båd? En båd. Båd. Ikke en båd, en båd. En båd. Jeg har så mange båd. Nå, men jeg lovede jo, at jeg ville give mad. Altså, jeg vil gerne have noget salat til start med, og så vil jeg gerne have en stor bøf med cola, og så vil jeg gerne have noget dessert.